Sådan der. Det, som jeg gerne ville, at vi kunne nå frem til i dag, det er jo at få regne kan på I de høre her... mig, venner? Ja, vi hører fint. Lasse, kan du høre os? Kan du høre, Lasse, kan du høre os? Nå. Vi håber det lykkes. Ellers så optager vi jo i hvert fald. Så vi håber, at det kommer til at køre for dig, Lasse. Det, jeg gerne vil nå i dag, det er afhængig af, om hvor meget i næste lektion, at vi skal bruge på konsulent. Men det, som ja, man også må sige, at når man gennemgår de her regnestykker, hvor regnestykkerne som sådan jo ikke måske er så kompliceret endda, men det er selve opstillingen af regnearket, der godt kan egentlig tage tid, hvor det måske egentlig ikke er sådan en løsning af problematikken, der er altafgørende. Derfor har jeg valgt faktisk at fremsende et løsningsforslag. Det er det her regneark, vi kørte med sidste gang, og jeg har egentlig valgt at sende jer hele arket, sådan så at vi sparer lidt tid på nogle af de ting, som jo rent faktisk tager tid. Det vil sige, at når man skal omkring nogle tegneværktøjer og tegne og fortælle den her ting, som man nu regner i, og tage skærmklip, og sætte det over i sit regneark, jamen alt det tager jo egentlig tid. Og jeg skal da lige sådan høre, om der er nogle spørgsmål omkring sådan rent teknikken. I har alle jeres klippeværktøj. Det her med Windows-tasten, Shift og S, sidder det i fingrene på jer alle nu efterhånden? Altså, jeg bruger bare klippeværktøjet ned i linjen. Ja. Hvordan man nu end gør, at man i hvert fald har et klippeværktøj og kan markere det, man nu gerne vil have sat ind, og så sætte det ind i det regneark, sådan de steder, hvor man synes, det giver mening og til underbygning af den her opgave, man nu har gang i. Når jeg har gjort meget ud af det også indtil nu på de her relativt simple opgaver, så er det jo fordi, at visualiseringen af opgaver, det er altså en stor del af kommunikationen, og det letter i mange tilfælde også forståelsen af det. Og derfor har jeg jo sådan i anbefalingen i hvert fald altid, hvis man bruger de her regneark, at man lige levner en kolonne, og den kan man jo justere efterhånden, som det kører fremad, at man lige levner en plads til at indsætte de her skitser sådan rundt omkring det her regneark. Det kan virkelig hjælpe forståelsen, også når den skal kommunikeres ud, også når det måske bliver lidt mere kompliceret end de her opgaver er. Og jeg har faktisk modtaget også fra nogle af jer i fine besvarelser, og det er jo lige lige efter bogen, kan man sige, hvor vi jo er klar til at tage det næste skridt, fordi når vi er kommet igennem de her opgaver, så vil vi jo gå væk fra det her med at Når ting vejer noget, jamen så har vi det jo oftest i nogle kilo, og når vi bruger densiteter, jamen så er det jo kilo per kubikmeter, og i det hele taget, når man siger, jamen hvad vejer det, så er det kilo, at vi bruger. Inden for statikken, der anvender vi en anden enhed faktisk, hvor vi går fra kilo per kvadratmeter og kilo per kubikmeter og kilo i det hele taget, så går vi nemlig over til det her med Newton, hvor det rent faktisk er tyngden af nogle ting, at vi regner på. Og det er, der er enheden Newton og kilonewton, og det er det, det ligesom skal ende med. Men inden da skulle vi ved de her opgaver
gerne lige komme i den der træningsmode, også med at behandle de her tal. Også lidt mindre, Frederik, end solens resttid og de her store tal. Men det var jo for at kunne få det ind i regnearket også og forstå det. Jeg har rent faktisk rækket løsningerne til her, hvor det er sådan så, at man ikke behøver at gøre lige så i sit eget regneark, men jeg vil jo til enhver tid anbefale, at man, når der er en lille smule ro, tager de her typer af opgaver, og så egentlig måske, om man ikke tager dem forfra, men forsøger at gøre sit eget regneark sådan, så det passer ind til ens temperament. Så de her måder, at jeg ligesom har løst det på her, det er bestemt ikke den endelige løsning. Tallet er måske den endelige løsning, men opstillingen, den kan jo være sådan på flere forskellige måder. Og grundlæggende, og det har jeg også sagt tidligere, at så er der intet til hinder for, at man kunne lave de her typer af beregninger i hånden, hvor man så ville jo oftest skrive, hvad man rent faktisk gør. Også et eksempel som det, vi har på side 5 her, det starter i hvert fald side 5, og det er jo egentlig beskrevet som et eksempel, men hvis det skulle laves i et regneark, kunne det se ud som måske som sådan her, hvor hvis man kun kigger på selve opgavestillelsen, at så har vi et legeme med en masse på 39.250 gram. Det er det, vi får oplyst. Der er ikke nogen skitser, vi kan lave, fordi vi får ikke at vide, hvordan det ser ud. Vi får bare at vide, at det er en eller anden klump eller en eller anden masse. Og vi får også at vide, at vi har et rumfang på de her 5.000 kubikcentimeter. Og det, som opgaven i det her tilfælde så går ud på, det er at bestemme materialets densitet. Og gerne i den enhed, der hedder kilo per kubikmeter. Og allerede her, jamen så kan man jo måske drage fordel af at have sådan en lille erindringsboks. Og den her erindringsboks, det er jo fordi, jeg kender kompendiet. Det er en, jeg fandt her i forbindelse med, hvad skal man sige, hvad der kunne være smart at klippe ind. Vi har jo ikke nogen viden om, hvordan materialet ser ud, eller hvordan den ser ud. Så den her er egentlig bare klippet lidt ind for at huske mig selv på, at når man har en kubikmeter, så har man jo egentlig noget, der er en meter gange en meter gange en meter i højden. Det er det, der giver en kubikmeter. Og hvis man sådan husker tilbage, jamen så det her med decimeter, det bruger man måske knap så meget. Men deciliter husker vi jo måske bedre fra køkkenet, men en decimeter, det er jo, dem går der 10 af på en meter. Det vil sige, en decimeter, det er 10 centimeter. Centimeter kan vi jo nok bedre forholde os til, det er, dem går der 100 af på en meter. Og 1000 millimeter, hvis det skulle nu være det, der gik på en meter. Og den her erindring skal man sådan lige huske sig på, når man har sådan opgavetyper, hvor man egentlig får dem i en irriterende enhed, og så skal det omsættes til nogle andre enheder. Det er noget med, skal det ganges med 1000, eller divideres med 1000, eller hvad skal det? Det er den type af problemstillinger, at det her ligger op til. En anden ting, som jeg har synes var rar at have med hele tiden, det er egentlig den her trekanten, som jo egentlig, hvor grundforudsætningen er, at densiteten, den kan man regne som densitet. Hvis man kender massen af det, man nu har, og dividerer med volumen, så kan man finde densiteten. Men det her udtryk, det kan jo også skrives, hvis det er massen, jeg er ude efter, og så går jeg herover på den her side, at hvis det er massen, jeg er på jagt efter, jamen, så kan jeg få det ved at sige volumen og gange med densiteten. Og endelig, hvis det er volumen, jeg er interesseret i, jamen, så skal jeg altså kende massen og densiteten for at kunne lave den udregning. I det her eksempel kunne en farbar måde jo være, at man lige får lavet de her enheder om i hvert fald, og så bruger ellers definitionerne her, det er derfor, jeg har klippet dem ind. Det vil sige, at de 39.000 gram, de skal laves om til kilogram.
Og jeg kan godt lide, at man altid har det her med forudsætninger, som vil være noget af det første, jeg stiller op. Rammer og farver og understregninger og noget, det kan, jo, kan man jo bare putte ind efterhånden, som man kommer til det. Og jeg vil lige gøre mig selv opmærksom på, at massen på de 39.250 gram, det er jo det samme som det her i kilo, hvis jeg dividerer med 1000. Altså, der går 1000 gram på et... et kilo. Så det svarer til, at det er 39,25 kilogram. Og lige så sår, at man har sådan nogle mellemresultater, kan det være smart nok at lave en kolonne for hver gang. Og så ser man ligesom, hvor det bærer henad. Fordi det her med at lave de her enheder, det talte vi lidt om sidste gang, hvis man skriver det i, Excel, at det at sådan få noget kilo per kubikmeter, det er sådan lidt bøvlet. Kilo per kubikmeter, så skal man først hen og lave et tretal, og have det her, være sikker på, at man, hvis man vil have det til at stå lidt pænere, at man får markeret tretal, højreklikker, formaterer celler, og så kan man komme til at hæve den her skrift. Det er sådan, det tager jo tid af alt det her, hvor man slet ikke er i tvivl om, hvad man egentlig ville. Det er bare det at få det skrevet, det der tager tid. Og alle de her enheder, de kan jo være smarte nok at opstille i kolonner, fordi så har man også den fordel, at når man så skal til at regne på noget, jamen så kan man bare sige, at det er den celle, der skal ganges med den celle, og den er lige med den her, altså regnearkets teknik. Det vil sige, at i det her tilfælde, jamen, så kunne jeg lave en kolonne, der hedder massen, og det er så 39,25. Volumen, og det er jo også sådan en, det har jeg i hvert fald selv, sådan lidt ikke bøvl med, men man skal sådan tænke sig om hver gang, synes jeg, fordi hvis jeg gerne vil have det her tal, 5.000 kubikcentimeter i kubikmeter, der kan være masser af steder, hvor man kan slå de her omregningsforandringer op i sådan nogle tabeller. Jamen, hvis det skal være kubikmeter, så er det så meget i forhold til kubikcentimeter. Men hvis man kan tænke sig til det sådan hver gang, så er det jo også godt for sikkerheden, hvis man kan sige det sådan. Og I skal jo forestille jer, at hvad hedder det, hvis jeg skulle, og der kan den her måske være god at kigge på. Hvis jeg har noget i kubikcentimeter, så er grundlaget for kubikcentimeter, det er jo, hvis man siger, at der går 100 cm på en meter. Det vil sige, hvis jeg skulle forklare en kubikcentimeter ved hjælp af en kubikmeter, så kunne jeg jo gøre det ved at sige, jamen det er jo det samme som en hundrededel gange en hundrededel gange en hundrededel kubikmeter. Er I enige i det? Fordi der går jo 100 cm på en meter. Det vil sige, ja, at når jeg har de her 5.000 kubikcentimeter, jamen så kan jeg jo sige, at det er det samme som 5.000 gange en hundrededel, gange en hundrededel, gange en hundrededel. Og så kan jeg tillade mig at skrive, at det er kubikmeter. Og hvis jeg gør det, så får jeg jo, at de her 5.000 kubikcentimeter, det er det samme som 0,05, og der er man så nødt til at tage 3 decimaler med. Mit hysteri med at indsætte enheder i sådan en kantet parentes generelt, det er en smagssag, men I vil se det i mange tekniske skrifter, og jeg synes måske også, det er sådan lettere læsningen lidt, at man har de her ting i en kantet parentes for enhederne. Men ja, det tager jo også lidt længere tid at lave, og det er jo på alt GR, og så oppe ved 8-9-tallerne, der hvor man har de almindelige parenteser, så får man en kantet parentes. Det her lille, lille bitte eksempel, som jeg så bruger mange ord på, det er jo kun for at måske komme ind i en form for systematik. Det vil sige, også når man laver udregninger og beregninger generelt, det at man, hvis jeg skulle have lavet det her i hånden, så ville jeg jo have skrevet den her linje, også for at fortælle, hvad jeg gør. Og så ville jeg sikkert bare sætte tallet ind. Her vil jeg også skrive, hvad jeg gør,
for at forklare en læser, hvordan jeg omsætter de her 5.000 til noget, der så er i kubikmeter. Og i selve formelsættet her, der kan man jo gøre lige så, hvor man kan sige, jamen, jeg kan jo se på den her celle, hvad det er, jeg rent faktisk har gjort. Jeg har taget de 5.000 gange en hundredel, gange en hundredel, gange en hundredel. Og for kendere, hvis læseren også kender Excel, jamen, så kan han jo, eller hun gøre lige så, men det kræver jo så, at man læser det digitalt. Hvis det her nu skal skrives ud på en eller anden måde, jamen så kan det være rart nok, at man laver selve udregningen, så den rent faktisk også kan ses. Og selve udregningen, jamen der skal man jo ned og have fat i de her sådan grundlæresætninger, at nu har jeg så volumen, og jeg har massen, jamen så kan jeg jo også rent faktisk finde densiteten ved at tage massen og dividere med volumen, og så er det meget penslet ud, hvad man rent faktisk gør. At man skriver på linjen, jamen det er den grundsætning, jeg bruger. Derefter indsætter jeg selve tallene, og så får jeg det ellers regnet ud ude i mit Excel-regneark. Og ude i Excel, hvis man også vil have den her sikkerhed med, at tallene, de, man kan selvfølgelig altid regne efter, men så kan man jo også sige, at den her, det skal være lige med, det er... hvad hedder det, C6, altså cellen, der skal divideres med den her, så får man resultatet i kilonewton. Nej, undskyld, i kilo per kubikmeter. Kilonewton, det kommer vi til. Og så er det jo lidt en smagsag, hvor synligt man vil gøre det for læseren, ved at sætte nogle to streger under. Det er jo meget herligt ingeniørmæssigt. Og man kan jo også fange læserens blik ved måske lige at markere det med gul, sådan så det er tydeligt. Og det er jo dit også et udmærket eksempel på, Frederik, det forslag, du sendte. Okay, tak for det. Og det er så egentlig det. Den næste her, hvor der også bliver spurgt om, jamen, hvad kunne det være for et materiale? Og det er jo klart, der skal man jo op og lede i nogle tabeller med densitet og noget, og det er jo sådan bare for at lige give et eksempel, at i det her tilfælde, jamen, så kunne det jo være stål. I regnearksmæssig sammenhæng, så kunne man endda her, hvis man ville, det har jeg så ikke gjort, men det kan I jo også få til i jeres, man kan jo fint have en kolonne, der hedder bemærkninger. Ofte så bruger jeg en kolonne til bemærkninger og referencer. Det kunne man nemt have. Det er kun bemærkninger og referencer. Jeg har lige brug for at afbryde, fordi jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der mangler den her tabel, som du har sendt, sagde du. Ikke det? Ja, okay. Yep, godt. Okay. Jeg, fordi, jeg tror, han har sendt to, eller hvad? Nej, en, men det er fordi, han har sendt mange... Han der er sendt to et, slags. Ja, han har sendt et Excel-ark, hvor der er en masse undermapper, hvis man kan sige sådan. Når der er en masse faneblade. Okay, det var altså ikke. Super. Kasik, I skal lige vide, den her, det er jo kompendiet. Den til venstre her. Det er jo kompendiet. Jamen, det er jeg godt klar over. Okay, godt, det var bare den fine tabel, du havde lavet i Excel, som jeg klippede, men jeg kan forstå, at det er jo på grund af de her faner. Super. Yes, ja, I har fået hele molevitten. Det var egentlig, og det, ja, men I har fået egentlig hele molevitten, netop fordi det tager lidt tid, og I fik også det her, vi snakker om de sidste par gange. Tag det som inspiration, hvis I kan bruge det, slet dem, hvis I ikke kan bruge dem, og hele det her med resttiden og noget. Så vi tager dem egentlig bare slavisk faktisk fra faneblad på faneblad, og øvelserne ligger jo netop i et faneblad hernede i Excel-arket. Ja, det er lige vi sådan omkring det her, det er jo noget med, at her kunne man jo skrive nu skal jeg have det på begge skærme, hvis man vil have sådan et felt til bemærkninger og referencer, så kunne man jo skrive en eller anden tabel. Nu er det så kompendiet her, kompendiet side et eller andet 5, tror jeg det er, her. Det kunne også være en norm, man har hentet det fra. Og tænk på, næste gang man måske skulle bruge nogle af de samme
lidt mere sofistikerede oplysninger måske lige end det her, jamen så er det jo rart at have de her referencer. Det er også, når I begynder at skrive rapporter og den slags ting. Vær ikke nære med henvisninger og referencer. Godt. Nogle spørgsmål sådan lige til det eksempel her, så må I endelig sige til. Jeg tror, det var også, var det Kjen, vi talte om, at den her knap, hvis man ikke kan lide dobbeltstreg, de her dobbelt på hele cellen, så kan man også lave bare selve teksten. Var det ikke herinde, vi talte om det? At der er sådan en dobbelt understregning her, hvis man kun vil have teksten markeret. Jo, det var det. Jeg har bare et spørgsmål til den med alt og så returknappen. Alt og returknappen? Ja, alt. Det der, hvor man kan... Ja. Ja, det er fordi... Når det er Windows... Windows og returknappen kan. Og det er Windows, ja. Det er fordi når jeg bruger den. Ja. Ja. Det er fordi når jeg bruger den, så synes jeg bare at det jeg kommer til at skrive, det er som om at det er altid at den starter fra den nederste linje og ikke fra oven. Er det når man vil gerne have det i flere linjer i Excel? Ja. Altså og I må endelig byde ind, fordi der er sikkert nogen der er større eksperter end jeg er. Altså hvis du har en eller anden heroppe, så plejer alt-knappen og retur bare at give en ny linje, uden at gå ud af cellen. Det vil sige, at det her det er den nye linje. Sådan så det kommer i to linjer. Det er ikke det, der er problemet. Nej, det er fordi, jeg tror, at når jeg for eksempel får det slettet, og det er måske også blevet forkert, lad os nu sige, at de her to linjer de er der, og så er det som om, at når jeg så skal påbegynde den nye, så er det som om, at den vil have, at jeg skal starte for neden, og ikke for oven. Jeg ved ikke, om det... Er det, når du igen begynder på flere linjer? Ja. Det er alt knap når retur, det er den. Det er... Altså, jeg har egentlig ikke sådan haft problemer andet, hvis du nu vil have en, jeg ved slet ikke, om det er det, der er, men alt-knappen og retur op fra her, du kan også flytte dem nedad på den her måde. Og hvis du så sletter noget, er det med den på? Altså, det du har lige nu, der kan du godt se, det er for neden, ikke? Jeg vil jo gerne have, at det står for oven. Nå! Ja. Jamen, hovsa. Godt, du lige... med den her, tror jeg nok. Vi prøver lige at sætte noget ind her. Sådan her. Der kan man jo altid højreklikke, og så formatere celle. Og så er der en, der hedder justering her. Og her kan man kan for øvrigt både dreje teksten altså i vinkler, hvis det er det, man vil. Og her, der står den jo som standard, at lodret, der er den i bunden. Men hvis du notorisk gerne vil have det til at stå i toppen, er det det? Det var rigtig godt. Tak for det. Super. Så kan du få det. Ja, fordi, og det kan du have ret i. Hvis man nu har sådan nogle kolonner her, hvor det egentlig ser pænest ud, og det er bestemt også en smagsag, og det kan være i mange tilfælde, så er det jo, så kan man i hvert fald altid gå ind og lige tage den her justering. Både, hvad hedder det, også vandret, altså det kan blive centreret, det kan være til venstre og til højre indrykning, og også lodret her. Super. De ligger, alle justeringerne ligger også oppe i toppen, lige under der, hvor der står data på din skærm her. Der. Her. Lige der, en hurtig knap. Ligger præcis de samme. Jamen det er tak. Jamen det er jo det. Ja. Banens magt er stor. Tak for det. Fik du også det, Kæsik? Det lyder godt. Ja. Ja, super. Jamen der er jo det har jo ingen ende på de gode ting. Og det er dronningens fødselsdag. Ellers kommentarer til den her opgave, ellers så iler vi videre til, og vi kan fint springe nogle af dem over, fordi der er nogle ting, som er vigtige, som jeg også gerne vil nå i dag i hvert fald. Må jeg være fræk og spørge, om der er andre også, der har givet sig lidt i kast med de her typer af opgaver, lidt i posten måske? Per, må jeg spørge om noget til øvelse 3? Ja. Hvorfor har du kun regnet med en gang isolering i 50? Altså den 1,35, skulle du ikke gange den med 2?
Hvor til, er det øvelse 3 eller øvelse 3. Det kan nemt være da. Der er i hvert fald to lag, det er vi da enige om. Det er bare for jeg kan se i din, der har du jeg har 2,7 altså 1,35 gange med 2. Du har taget 50 mm isolering. Jamen det kan meget nemt være du ved hvor der handles, der fejles, og vi producerer jo materialer, så det kan jeg kan tjekke med min håndberegning om jeg har sjusket det også nemlig. Men det kan godt være det er bare mig der ikke udfinder. Den tager vi når vi kommer. Jeg skal lige høre de her øvrige typer af beregninger. Altså de er jo måske simple nok i virkeligheden, og langt hen ad vejen, så er det jo et spørgsmål om at sådan få det dokumenteret, så det må vi sådan være almindelige, kan vi hoppe til den her øvelse 3, hvis det er? Godt. Hvis vi nu hopper til den, så kan vi jo se, om der er basis for at gå tilbage. Fordi så skal jeg lige hoppe hen til den her øvelse 3 der. Ja. Og det jo har sådan gjort meget ud af i hvert fald for at og lad os se isolering. Vi har den der med 3 gange, har vi ikke det? Vi tager den sådan undervejs. Hvis vi tager den her øvelse 3. Nå, det er fordi, du har delt den op på den måde. Jamen, så er det bare mig. Jeg så ikke lige, du har delt den op. Nå. Jamen, lad os nu tage den så, i hvert fald. Okay, jamen, så er det fint nok. I kor. Jamen, og sige endelig til. Fordi det, som jeg synes er vigtigt at egentlig sådan kigge på, det er, at vi har en øvelse 3 her. Øvelse 3 side 6. Hvor vi har en opbygning bestående af et par lag gips, og så har vi nogle, Jylland kalder vi det regler, eller lister, der går på den anden led. Så har vi nogle stolper her, som er det bærende i stolpevæggen. Så er der igen nogle regler på indersiden. Ja, det var indersiden, den her, og så ydersiden, hvor vi har sådan noget fibercementbeton, eller fibercementplade. Og sådan en opbygning som det her er jo for det første bygningskonstruktionsmæssigt meget brugt, at man har sådan en konstruktion, hvor det ikke er homogene lag. Kender I det udtryk? Altså i Revit, hvis I er jo allerede godt i gang med Revit, der har man jo sådan en opbygning af en bygningsdel, så vil Revit jo altid spørge, jamen, hvad består lagene af? Og nu peger jeg herover på den her, at hvis vi, i det her tilfælde, jamen, så har man altså to lag, som jo fylder hele den her kvadratmeter, hvis man skærer sådan en kvadratmeter ud af bygningsdelen. Så har man et lag her, hvor der er både træ, og så er der isolering, og så er der træ igen, osv. Det vil sige, at træet det fylder jo ikke det hele i den her kvadratmeter, hvis I forestiller jer, man skærer sådan en kvadratmeter ud. Så har vi et nyt lag, som hvis man kigger ned i et vandretsnit, det er jo heller ikke udfyldt helt med isolering. Det er jo, der står jo også nogle træstolper, men de står så lodret, altså på den anden led. Det vil sige, at i det her lag, hvis man skulle sige det til Revit, jamen så er det jo, det består delvis af træ og isolering. Og så mange procent af en kvadratmeter vil jo være træ, og så mange procent vil være isolering. Og det samme gælder med det her lag, og så er der endelig et fibercementlag, som jo også, de her lag, hvor det går helt igennem, dem kalder man sådan de der homogene lag, og så er de her jo inhomogene, altså det består af flere materialer. Og i Revit forstand, så kan det være svært nok at inkorporere, hvis vi skal bruge nogle af smart-featurene i Revit, fordi Revit kan jo kun tage en bygningsdel som sådan lagkager, der bliver sat sammen. Så har vi gips, så har vi træ, så har vi det. I er med på, hvad jeg mener, også i Revit forstand, ikke? Og hvis man nu skulle regne ud, hvad sådan en her vejer per kvadratmeter. Og det er jo et meget, meget praktisk eksempel
på det, som I vil fra nu af og så i hele uddannelsen. Man har altid behov for at tage alle mulige lastberegninger og den slags, og finde ud af, jamen, hvad vejer skidtet, og hvad vejer det per kvadratmeter. Og i det her tilfælde, der vil jeg jo virkelig anbefale også, at man sådan, man tegner sig ud af det, for ligesom at finde problematikken, så godt man nu kan. Og så skal vi blot være enige om nogle grundforudsætninger for, når man sådan har flere lag, hvor mange procent det så ligesom er. Vi får at vide, at vi har en facadevæg, der er 2 lag 13 mm gips. Der er de her, de 50-50, og det kunne man jo også sætte mål på, alt efter hvor nøjagtigt man gør tegningen. Så er der de her 150 eller 100 gange 150 stolpekonstruktion. Og nu har vi jo også i hvert fald en del håndværkere, så når I får sådan en oplysning på 100 gange 150, der er ikke nogen andet, end at man godt vil være næsten 100% sikker på, at så vender den sådan her. Er vi ikke enige om det? Ingen vi synes, at det var de 100, sådan så den vil ligge på den forkerte led, eller stå på den forkerte led. Vi er enige om, at så vil de stå på tværs, kan man sige. Ja. Fordi det er jo der, styrken skal være i konstruktionen. Så ellers måtte man lave igen en forudsætning, hvis man af en eller anden grund havde en oplysning, som der kunne tolkes. Det har jeg så ikke lige lavet forudsætninger på, andet end jeg siger, at det ser sådan her ud. Og så er det jo ellers egentlig lidt op at gå i gang der. Det her med et forudsætningssæt, gipsen, og igen, nu vil jeg ikke lave det her, men i den ideelle verden, og når jeg står og anbefaler det, så er det også for dårligt, at Excel har gjort det. Man kunne godt lave en kolonne her, der hedder bemærkninger og referencer. Fordi de her densiteter, de fleste af dem, der vil jo stå compendiet i et eller andet, for hvis I kigger på den her liste igen, så har vi jo faktisk der, vi har gips, der er de 720, vi har træet, som er nordisk nåltræ, 500, og isoleringen 30. Og isoleringen, det her med, der er jo, det er ligesom anskueligt gjort her også i hvert fald, at der kan jo være rigtig mange densiteter, afhængig af, hvad man rent faktisk bruger som isolering. Støbebats og noget, de er jo noget mere kompakte, og vi dermed også veje mere. I det her tilfælde er det sådan noget blødt isolering, hvor vi har sat det til 30. Og så fiberbeton, den har, jeg har ikke scannet det ind, men i min håndberegning, der har jeg linket det Sembritz op. Og i, er det ikke 1700? Og for noget? 1700 er den på i Sembritz. Jeg har i hvert fald fundet et sted, på med 1570 kilo per kubikmeter. Når vi lige tager pausen, Gassik, så kan vi jo prøve at udveksle links. Jeg skal nok lige finde det. Jeg mener, det er rigtigt i hvert fald det der sted. Men det er jo også et eksempel på, når man laver beregninger, at det kan nogle gange godt virke. Vi laver jo beregninger fandme med 3 decimaler, og det kan laves aldrig så nøjagtigt, men det er jo altid på baggrund af nogle forudsætninger. Og Kasik, hvis du nu havde fundet et link, hvor din producent og i dit projekt, at det var 1700, så var det jo fuldstændig lige så rigtigt som det her, hvis jeg ellers kan dokumentere det ved et link. Ja, det link, du har, og det er også det, jeg har. Dit Excel. Ja. Kunne du måske kopiere det ud i chatten? Ja. Jeg har det nemlig ikke her, havde jeg sagt. Jeg har det kun. Det ligger nede i din nederste bog. Ja, der. Undskyld. Godt. Tak. Så har jeg alligevel kopieret det lidt. Skal vi lige tjekke, om det er rigtigt, så der. Men er det det, du siger? Er det forkert læst, Kasik? Jeg kan ikke lige huske det. Det er rigtigt nok læst, det kommer ind på tykkelsen også, Jo Per. Ikke i det her tilfælde.
fordi selve densiteten, densiteten stod der lige der. Den står her til 1700. Ja. Kan vi, om jeg har sat et forkert link ind, så? Jeg føler mig ret overbevist om, jeg har fundet det et sted til 1750. Nej, til de der 1570. Men det er det link, du lige har klikket på? Ja, det har du ret i. Det har du ret i. Hvis vi havde været fysisk til stede, så havde jeg givet kage. Kvajkage. Det kan vi godt have til gode nu. nu kom det med på optagelsen også. Tak, Kæsik. Men jeg skal nok lige, for I skal have lov at hvile ørerne også, så vil jeg lige lede efter det her link, hvor jeg har det til 1570. Det er nu bare en detalje. Vi er enige, Kasik, at hvis det var det her, man vil bruge som link, så skal man i den grad jo da også bruge det rigtige tal. Og så kunne det være... Per, jeg har kigget på egenskaber, den sindsigt tør, hvor der står... Ja, altså 1700, men der er også 1570, men den er længere ned, og jeg tænker måske... Hvor var det, vi så... Jamen, det er Perle... Men jeg ved ikke, om det er den samme... Jeg ved ikke, om det er den samme link. Hvis du går længere... Der står der også 1700. Ja, densitet tør. Er det måden? Den siger 1700, det er vi enige om, men var det på det her ark også et sted, hvor det sagde 1700 eller 1570? Min ark er der 1570 også. Men det er sand og flint, men den jeg kiggede på 1700, det er jo perle. Nu skal vi simpelthen ikke gøre så meget mere ud af det. Det irriterer mig bare, at jeg ikke lige kan finde det detalje, jeg selv havde sat ind. I er med på, hvad jeg mener, at man finder det jo på et eller andet produktkatalog, og det, man altid leder efter som tekniker, det er jo det, man ligesom har behov for. Og i det her tilfælde må jeg erkende, at det ser ud som om, det er 1700. Jeg kan ikke sådan lige umiddelbart finde andre tal i det her. Og nogen så ikke god forklaring på det. Det fede er jo, at i et Excel-ark, jamen, så kan man jo bare ændre det, kan man sige. Må jeg lige bruge bare 15 sekunder, mens I får lov at hvile ørerne på, om jeg har det link fra et andet sted, eller om det er det forkerte link, jeg har sat ind? Jamen det er det link, for det var det, du klikkede på, Per, da du hoppede ind på Sembridge. Jamen det her link, jeg er i tvivl med mig selv, om der var et andet link, at jeg skulle have haft klippet ind, det var det. Men kan jeg logge dig til at kopiere det der link ind i chatten? Ja da! Men hvis du kigger på det samme schema, som du har sat linket i, der står der også 1700 under densiteten. Ja, det er med på. Skal jeg kopiere den link, jeg har, så kan du se, fordi at der er der også den der på 1570, Per. Er der det? Oh. Ja, men den er bare på, som sagt, altså hvor der står, at det er sand/flint. Yeah. Men den jeg har kigget på, det er jo taget ud fra, at det er densitet tør perle. Ja, yeah. Og det er sjovt nok, at jeg ikke har det samme på mit link. Og det får mig jo til at tro, at du ved, når man har siddet og klikket hurtigt, at så jeg har sat et andet link ind, nemlig. Kæsik, giver du så ikke lige sende det link, som du har? Bare lige så vi kommer til bunds i den. Eller i chatten eller noget. Også i chatten, det kan være fint nok. Og det er også det, jeg har forestillet mig. Jamen Per, hvis du går ind og kigger ind på Sembridge, så er der også, altså det er jo forskelligt. Det er også ved pladerne der, fordi der er også en, der hedder 1675 identitet. Lige præcis. Altså, det er jo forskelligt, hvad plader man tager. Fuldstændig korrekt. Og det, om ikke andet, så er det i hvert fald et meget, meget tydeligt bevis på, at det også kan betale sig at sætte referencer ind. Og det er helt sådan pointen med det her, at når jeg siger, at man kan jo godt regne med nok så mange decimaler, men det er jo altid under specielle forudsætninger. Og i nogle af tilfældene, jamen så er alle forudsætningerne givet, og i andre tilfælde, jamen så er man nødsat til som beregner og selv sætte nogle forudsætninger. Så det her er i hvert fald et meget godt eksempel på, hvor vigtigt det er. Jeg har lagt den ind. Yes,
Skal vi, skulle vi lige fylde kopperne op, hen er sagt, og lige holde min computertid siger, at den er 11. Og hvis vi efter planen mødes igen bare 11.05, sådan, så har vi også lige fået lov at hvile ørerne lidt. Er vi? Og jeg tror rent faktisk, at jeg har lavet et nyt hvad hedder det, invitation, blot for at dele det op, men nu har vi jo, nu kan vi jo holde tiden, som det er aftalt. Så vi kan jo bare hoppe ind i det samme link, der har vi også chatten op, og hvad hedder det, linksene. Skal vi gøre det, bare mødes i den samme invitation her? Jamen skal vi så ikke bare blive herinde? Jo, skru ned eller noget, ja, og så hviler vi lige ørerne i indtil 10.11.05. Supert, vi ses lige om lidt. Det er ikke lukket ned, din... Åh, Peter.